Ja, velkommen til denne lektion, hvor vi skal se på, hvordan vi bestemmer tangenten til en graf, når vi kender hældningen for tangenten. Opgaven kunne se ud som denne her. Bestem ligningen for tangenten til grafen for f af x, som så i det her tilfælde er x i anden plus 3x minus 1, med hældningen 7. Det vil sige, at tangenten skal altså have hældningen 7. Vi husker på, at tangenten er en ret linje på formen y er lige med ax plus b. Og vi kender allerede a, det er 7. Det vil sige, at det vi skal bestemme, det er så b. For at bestemme b, så skal vi bestemme x0, altså det punkt, som grafen er på grafen, som tangenten er tangent i. Og for at finde x0, så skal vi så løse den her ligning. F mærke x0 ved vi er lige med 2x0 plus 3, fordi når vi differentierer funktionen f, så får vi at x i anden bliver til 2x, 3x bliver til 3, og minus 1 bliver til 0. Og vi ved jo samtidig, at f mærke x0 det er 7, så derfor så kan vi opstille den her ligning, som vi så kan løse. Først trækker vi 3 fra på begge sider, så får vi 4 er lige med 2x, så dividerer vi med 2, fordi det står foran x, og så får vi, at 2 er lige med x0. Så vi har altså fundet x0, som så er det punkt på grafen, som tangenten er tangent i. Og det kan vi så bruge, når vi skal finde b, for der bruger vi denne formel. F af x0 minus f mærke x0 gange x0. Og når vi bruger den her formel, så skal vi altså først sætte x0 ind i f af x, så vi får altså 2 i anden plus 3 gange 2 minus 1. Og der skal vi så sige minus 7 gange 2. Og grunden til det, det er jo fordi f mærke x0, det var 7, altså hældningen. Og det skal vi så gange med x0, som vi lige har fundet, altså 2. Så regner vi det her ud. Det giver så 2 i anden, det giver 4, plus 2 gange 3, det er 6, minus 1. Og minus 7 gange 2, som så er minus 14. Det giver så 9 minus 14, som er minus 5. Så vi har så ligningen for tangenten, det er så y er lige med 7x minus 5. Og det var alt for den her lektion.